Hej og velkommen til Hobby Motor. Og velkommen til den her Husqvarna BT154. Hvis man skal sige noget almindeligt, så er det her vist en helt almindelig havetraktor. Den er kommet, fordi den ikke kan starte. Og hvis vi kan få liv i den, jamen, så skal den have lavet et service. Og nogle andre små ting. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi lige prøver at adressere det her med, at den ikke kan starte. Fordi jeg får rigtig mange e-mails og rigtig mange messengerbeskeder, hvor folk spørger. Og jeg har købt et nyt batteri, og den kan stadigvæk ikke starte. Så jeg tænkte, at hvis man har ude at ekspendere en 500-600 kroner på et batteri, og så vil skidtet stadigvæk ikke starte, så er det jo fordi, at det ikke var batteriet, der var noget galt med, sandsynligvis. Så jeg tænker, at vi lige kunne prøve at gå igennem de skridt, jeg går igennem, når jeg får en ind med de her symptomer her. Jeg har sat parkeringsbremsen herovre, så den burde kunne starte. Det eneste, man en gang imellem kan høre, og det ved jeg ikke, om kameraet kan fange, det er, at startrelæet lige slår lidt, men ellers så sker der bare 0 og niks. Så det første, vi skal have gjort, det er, at sætte jer i en kamerastand, og så skal vi om bagved under sædet her, der sidder batteriet, og så skal vi lige have kigget til, hvordan det har det. Så er vi kommet om på bagsiden af traktoren, og hernede sidder vores batteri. Her sidder plus, her sidder minus. Og hvis I kan se det her, så er det noget korroderet hernede. Og dårlige forbindelser, det er jo næsten lige så godt som et dårligt batteri, fordi så kommer der ikke nok strøm om til starter og startrelæ. Jeg vil lige starte med at se, hvordan batteriet har det. Fordi jeg fik at vide, at maskinen ikke havde været startet op i år. Så vi prøver lige at se her, der og der, og så får vi hvad? 11,1 volt, og det er altså ikke nok. Vi skal helst op på en 12,5-12,7 vil være bedst. Så det jeg lige vil gøre, det er, at jeg vil lige tage de her to kabler af, få dem gjort rene, og så vil jeg tage batteriet ud og lige få det ladet op. Og når det er ladet helt op, så kommer jeg lige tilbage, så skal vi have testet, om tingene har ændret sig med et fuldt opladet batteri. Så fik jeg batteriet ud. Og jeg har lige gjort polskoene rene. Jeg vil godt lige vise jer. Jeg har sådan en batterilader her. Den er fra Biltema. Om den er fra Biltema, eller Aldi, eller Bilistbutikken, eller hvor. Ved I hvad, jeg tror, de er til prisen, hvad de koster. Der er de lige gode alle sammen. Det, der er smart ved sådan en her, det er, at den kan både lade batteriet op fra ingenting. Den kan vedligeholde batteriets ladestand uden at skade batteriet. Og så kan den sladre om der er noget galt med batteriet. Og lad os prøve at se, hvad der sker her. Vi sætter noget strøm på. Og så skal man lige vælge, hvad slags maskineri det er til. Og de her 28 ampere, man kan godt sætte den til en som motorcykel. Så går det lidt længere. Man kan også sætte den til bil. Det er lige meget. Det er i det her tilfælde. Så vi prøver lige at sætte den til bil. Så går opladningen i gang. Og den her, den monitorerer konstant, hvordan batteriet har det. Og så længe den her lyser, så bliver der ladet på batteriet. Og det er jo ganske udmærket. Så vi venter indtil, at den siger fuld op. Og så måler vi lige batteriet, og vi tester det også, om det kan levere de ampere, det forventeligt skulle kunne. Så det her, det tager bare lige lidt tid, og så burde den være færdig. Nå, jeg blev lidt utålmodig. Batteriet, det lader stadigvæk op, og det vil også være den rigtige måde at gøre det på. Men jeg skal lidt videre med den her. Så jeg har sådan en batteribooster. Det er sådan en, man kan bruge til at starte biler med. Og jeg vil lige sige, at hvis I gør det, som jeg gør her, så vær ekstremt forsigtig. Og hvis I aldrig har prøvet det før, så få en til at vise jer, hvordan man gør. Fordi de her batteribooster, selvom de ser meget uskyldige ud, så er der godt nok meget strøm i dem. Så vær forsigtig. Det jeg har gjort, det er, at jeg har forbundet ledningerne direkte til kløerne på den. Og så vil jeg tænde for den. Og lige nu der er der ingen problemer. Men det øjeblik, jeg trykker på den her, så har den det, der hedder en boost-funktion.
Og så leverer den faktisk alt det strøm, som boosteren den kan levere, det øjeblik, den finder en kortslutning et eller andet sted. Så man skal altså være hyldende forsigtig med, at man ikke får lavet en kortslutning, fordi det giver rigtig mange gnister. Jeg prøver lige at tænde den her. Kom så. Jeg tænder ingenting, kan jeg se. Der var den. Så. Nu leverer den alt det strøm, den kan give. Så vil jeg godt lige prøve at vise jer. Nu vil jeg lige prøve at starte den igen, fordi det gik egentlig ikke ret godt med at få startet. Så jeg skal lige prøve at vise jer. Vi zoomer lige ned på starteren her. Kan I se bunden af starteren? Så prøver jeg lige at starte maskinen. Jeg håber, at kameraet fangede det. Der kommer gnister ud hernede fra. Og den er ekstremt varm at røre ved. Og så er den en lille smule løs. Men, jeg kan se, om jeg kan få det zoomet ordentligt ind. Problemet det er, at den her møtrik, den må jo godt være løs. Den skal man jo løsne for at kan tage den her. Men den inderste, den må ikke. Og den kan I se, den bevæger sig. Og det her, hold da op, det er varmt. Det der, venner, det er en, der har taget ved den her møtrik. Og bare drejet uden at holde imod på den inderste. For den inderste den sidder på en plastik aksel, der går ind i starteren. Og den er knækket. Så den her starter, den er mere eller mindre defekt. Man kan godt reparere dem. Men jeg gør det ikke. Og det gør jeg ikke, fordi starteren er fra da motoren blev bygget for hvad? Hvor gammel er den her? Den er fra 2014. Så kan man bruge en masse penge på nogle enkelte reservedele inde i starteren og bruge noget tid på det. Og så står man egentlig stadigvæk med en gammel starter. Så ja, jeg vælger altid at sætte en ny starter på. Jeg køber gerne en original, hvis jeg kan finde nogen, jeg ved, der er i en god kvalitet. Jeg køber dem aldrig på eBay. Jeg køber dem på nogle af de forhandlere, der er i Danmark på nettet. Og der er ikke nogen af dem, der har skuffet mig endnu. De har alle sammen gode produkter. Så vi skal have fat i en ny starter, og når jeg har fat i den, så skal vi have den skiftet. Jeg vil lige prøve at vise jer, vi skal have den her starter af. Prøve at vise jer den korrekte måde at få den her terminal af. Jeg har to fastnøgler, og de er i 7/16. Det her det er tomme størrelse. Og det er rigtig godt, hvis man har en nøgle, der er lidt smal i hovedet her, til at komme ind og få ved her. Hvis vi kan det. Sådan der. Og så tager vi den ydre her. Og så skal vi se, om vi kan få den drejet af. Uden at splitte det hele ad. Se den der, den vil gerne følge med rundt. Den faktisk helst ikke. Sådan der. Og det er desværre noget, jeg har set flere gange, at folk de bare tager ved den yderste møtrik her, og så vrider de, og så 1.400-1.500 kroner senere, så har han en ny starter. Men sådan der, så er starteren afmonteret. Se, hvordan den kan give sig. Ja, den er helt færdig, den her. Vi skal have det her plastikskjold af. Det er der ikke noget spændende i. Det er fire bolte. Sidder to foran, to bag i. Og så sidder der en lille skrue over i luftfilteret, som man lige skal have. Så kommer det lige af. Så lad mig lige tage det af, og så skal vi se, hvad vi skal bruge værktøj for at få den grimmert her taget af. Ja, glemte jeg igen, jeg var zoomet ind. Det må I undskylde. To bolte her foran. Sidder to heromme bag i. Så sidder der en lille skrue herom i luftfilteret, og dem snupper jeg lige, og så kigger vi, hvordan det ser ud inde under det. Så er det vist det bedste, jeg lige kan få jer sat til. Vi har to bolde, der holder den. Den ene kan I se, den sidder der. Den anden sidder herom, den kan I ikke se. Den, der sidder herom, det er den nemme af dem. Fordi den her, der er selve startermekanismen hovedet her, det er i vejen. Og der er det altså en rigtig god idé at have de her forlænger. Jeg tror, jeg har vist dem før, hvor man, de har sådan lidt en sjov top herude.
Når man sætter den på her, så er der noget svivelfunktion i, hvor I hen der i, så er der noget svivelfunktion i toppen her. Og det er altså rigtig godt, når man skal herind, fordi ellers er der ikke plads. Der. Der er også, I ser bolden, når de kommer ud, men der er også, torx-funktion i de her bolde. Så pas lige på, det er nogle skarpe ting, der er hernede. Slag. Skal vi lige huske. Det ser sådan her ud. Der kom den ene. Se om den anden den er lige så vilde her. Så. Shrubs. Et stykke starter. Og jeg vil lige gå hen og finde reservedelnummeret til den, og så få bestilt den anden. Der går nok lige et par dage, inden den kommer, men det er vi ligeglade med, for det tager kun lige et split sekund for jer. Så er der gået nogle dage, og den nye starter, den er kommet hjem. Har jeg købt en original starter? Nej, det har jeg ikke. Jeg har købt en for Rotary. Det har de der, hvor jeg handler mange af mine reservedele. Og ja, det er et mærke, jeg har intet at udsætte på. Lad os prøve at se. Det her er den gamle starter. Og en rigtig god ting, når man skal i gang med sådan noget her, det er lige at få tjekket, at tingene ser ens ud. Så her er vores nye starter. Her er vores gamle starter. Og det, man er mest interesseret i, skal lige stille dem her. Sådan. Det er beslaget her, at det skal være ens. Det ser det ud til. Og så er det antallet af tænder. Men nu er den her bestilt som en 14-tands. Og den gamle her var også en 14-tands. Og det er meget vigtigt, fordi tænderne skal jo passe med tandhjulene inde på svinghjulet, på kransen derinde. Så får man sat noget forkert på, så går der ikke længe, så går der et eller andet i stykker. Så jeg synes bare, at vi skal komme over til havetraktoren, og så få den her nye komponent installeret. Så er I lige kommet over i den anden kamerastand, så I kommer lidt ned og kan forhåbentlig se noget mere, men vi kommer nok til at slås lidt om pladsen, men må ikke det går. Og starter her, og den skal sidde herinde. Der sidder sådan et sjovt beslag her på, og jeg så faktisk ikke, hvordan det kom af. Hvor er I hen? Der er I. Men når jeg kigger på reservedelstegningen, så skal den sidde sådan her. Og jeg ved ikke, hvad den gør. Enten den måske holder de ledninger, der er her. Det kunne jeg godt forestille mig, at vi lige skal holde øje med dem. At de to her, de lige bliver holdt lidt på plads af det her beslag, sådan at de ikke kommer i uføre. Fordi vores tandkrans eller vores svinghjul, det roterer jo rundt, og det gør starteren også. Så jeg tror, det har noget med det at gøre. Så lad os prøve at få en bold i der. Sådan. Og I kan ikke se noget, kan I? Nej, I kan da ikke. Den der. Og så en bold i. Sådan. Der. Så lad os prøve at se, om vi kan få den manøvreret herop. Jeg tror, hvis lige jeg skal have en top. Og sådan. Lad os prøve at se, hvad der sker her. Som sagt, så kommer vi til at slås lidt om pladsen, men jeg håber, det går. Sådan. Jo, det er derfor, den skal sidde derinde. Jeg håber, I kan se det. Kan I det? Kan I se noget? Vi zoomer. Så i forhold til, at zoome der, så kan I se mere. Det kan jeg nemlig også. Jeg sidder lige derinde, og der holder den her røde og sort ledning på plads, så den ikke kommer i uføre. Jeg vil lige sige en ting, hvis I skal arbejde på det her. Nu har jeg ikke gjort det i dag. Men tag et par handsker på, fordi der er godt nok mange skarpe kanter her. Det her plastik her på oliepinden er skarp. Det her er skarp. Tænderne her er skarpe. Så
Man kan altså hurtigt få sig nogle ridser og skrammer, hvis man ikke er forsigtig. Ah, det er det, jeg gør. Kan jeg få mine fingre derind? Måske. Det her, de her stålbolle, de går jo ind i motorblokken, og det er jo aluminium, så man skal godt nok passe på, at man ikke får startet forkert på sådan en bold her, fordi så har man da først en hulens masse problemer. Kan I se? Så du. Nu hop der i. Tak. Kan vi lige dreje den der lidt sådan. Jeg håber, I kan se andet end bare et sæt fingre, der bevæger sig. Kan vi gøre sådan her? Hjælper det lidt? Måske. Så. Sådan. Så. Det her, skal det smøres? Nej, helst ikke. Det er plastik. Akslen herinde, det hvide der, det er plastik, og indersiden af den her metalkrans, det er også plastik. Hvis man smører det, så går der lynhurtigt skidt og støv i det, og så begynder det bare at slide sig selv i stykker. Så det allerbedste, man kan gøre, det er at undgå at smøre det. Yes, vi skal have forbundet vores strømledning her, og så skal vi jo passe på, at vi ikke laver samme fejl som den, der havde ved den her før. Fordi det var ligesom det, der tog livet af. Hvad hedder det? At starte den gamle starter. Jeg har lige gjort det uden for kameraet. Jeg har lige taget noget smærvelade, og så lige gjort de her polsko rene for ir og andet snask. Og så, jeg skal lige på jagt efter en møsrik. Så fik jeg den fundet. Den var ikke røget så langt. Så spænder vi lige med fingrene der. Og så har jeg lige to fastnøgler, fordi tricket det er jo at kan lave et modhold her, sådan at vi ikke ødelægger noget, når vi spænder den her. Hold da lidt. Skal den gå indenfor eller udenfor? Ved I hvad? Jeg tror altså, vi sætter de tynde, jeg ved ikke om det er rigtigt, men vi sætter lige de tynde ledninger indenfor. I den her, det er sådan en stiv, kraftig ledning. Kan den godt få lov at lege barnepige for dem. De små, tynde ledninger. Så i med den her, og så skal vi se, om vi kan få noget tilspændt her. Så sidder den bare rigtig godt. Lige når jeg er færdig med sådan en elsamling her, så har jeg det her. Jeg tror, hvis jeg har vist det før, det hedder vaselinespray, og det er bare sådan en hvid syrefri fedt, som jeg lige sprøjter på, og det gør jeg for at undgå oxidering eller iring, og det gør jeg også på batteripolerne, når vi sætter dem på. Men jeg synes faktisk, vi skal prøve at sætte batteriet på igen, og så se, om den her nye starter, den rent faktisk virker. Så fik jeg batteriet forbundet, og hvis I nu holder øje med vores nye sag her, så prøver jeg at se, om den vil starte. Det var det. Jeg vil ikke kede jer med at skal samle alting på den her. Men det jeg ligesom startede med at sige i videoen her, det er, at når havetraktoren ikke kan starte, få nu stillet en ordentlig diagnose, inden I begynder at bruge penge. Fordi vi har lige sparet et batteri, hvis I ikke har lagt mærke til det. Hvis man var fæsen ud og købe et nyt batteri og smidt i, så er man jo, ja, hvis man har købt et godt batteri, så er man jo en 500-600 kroner fattigere. For derefter at finde ud af, hov, jeg skal også lige ud og give en 13, 14, 1500 kroner for sådan en grimmert der. Så kunne man da godt have sparet batteriet noget tid, ikke? I hvert fald i min optik. Så når I har de her startproblemer,
Så få noget, hvis ikke I selv kan, så få noget hjælp til at få stillet en diagnose. Snak med jeres lokale værksted. De er normalt søde og rare og siger, okay, det kan vi godt, måske er det det der, måske er det det der. I må også godt stille spørgsmålet inde på Hobbymotor. Og I må også godt skrive til mig inde på min Facebook, men I må simpelthen ikke forvente, at jeg svarer. Og det er ikke, fordi jeg ikke vil svare, men jeg har simpelthen ikke tid til det. Der kommer så mange spørgsmål om alt muligt, og jeg kan bruge timer på at sidde og svare på det. Og det er jo timer, som ja, jeg vil meget hellere gå herude og lave nogle videoer til jer, end jeg vil sidde foran computeren og svare på spørgsmål. Så få stillet en ordentlig diagnose, når I har startproblemer. Som oftest, så er startproblemer enten relateret til starteren, batteriet, forkert indstillede ventiler eller karburatoren. Det er sådan hovedtingene, jeg kigger efter, når man har startproblemer. Men få et batteri ladet op og få det prøvet. Det her batteri, der sidder her i, jeg har også testet, jeg har sådan en batteritester, den har I også set. Bevares, det er ikke nyt. Det er det ikke, og det holder måske også kun den her sæson ud. Men kvæg at en ny starter, den bare får motoren til at springe i gang. Jeg får lavet service på den også med tændrør og justering af ventiler og grænsekarburator og sådan noget. Så springer den jo bare lige i gang, lige med det samme. Lidt ligesom I hørte her. Og ved I hvad? Så er man slet ikke så hård ved sit batteri, og så holder det måske, hvis man er heldig. Det kan være, det holder næste år også. Så det kan godt betale sig at lige tage fat i tingene i den rigtige rækkefølge. Det var, hvad jeg havde med i dag. Skift af starter. Lige diagnose på, hvad der var galt her nu, da den ikke kunne starte. Og så få skiftet en starter. Få lavet batteriet op. Det har I heldigvis ikke været en del af, fordi det tager bare en evig krig, når det er langt nede sådan lidt. Men montering af ny starter. Og så lige teste af, at det virker. Jeg håber, at det har hjulpet jer. Og hvis det har det, og I ikke abonnerer på Hobbymotor, så vil det jo være fedt, hvis I vil kvittere med en abonnering på kanalen. For jer, der er abonnenter, jamen, jeg er jo evig glad hver gang, jeg ser, at der kommer flere og flere af jer til. Og kender I nogen, der synes, de kunne have godt af at se en kanal ligesom min her, jamen endelig, del budskabet, del linket. Det er jo den bedste cadeau, man kan få, og det er, når andre anbefaler en. Indtil at vi finder noget andet at skrue i, som sædvanligt, så må I have det rigtig godt. Hej.